Siden den lutherske reformation i 1536 havde de fattige, de syge og skolebørnene været statens, det vil sige kongens ansvar. Formelt i hvert fald. Men med en række reformer, der kom i løbet af 1700-tallet, blev statens ansvar organiseret på en ny måde. Et eksempel er loven mod tiggeri. Tiggere var en helt almindelig del af gadebilledet både før og efter reformationen. Det var sådan landets gamle, syge, fattige og forældreløse børn kunne håbe på at overleve. Kun de såkaldt værdigt trængende, der havde et tiggertegn, måtte tigge efter reformationen. Men i 1708 blev alt tiggeri forbudt ved lov. Fattigloven i 1708 er det første forsøg på at samle lovgivningen, både for dem, man mener skal have almisser, og for dem, man gerne vil sætte i arbejde. Man begrunder den med, at der er for mange løsgængere og tiggere i samfundet, og det er et stigende problem. De fattige, man gerne vil give almisser, som man betragter som værdigt trængende, det er først og fremmest de gamle og syge, så er det de forældreløse børn, og så er det endelig den gruppe, som kan tjene noget til livets opretholdelse, men ikke nok til at forsørge sig selv. Og for den sidste gruppes vedkommende, der er det meget vigtigt, at de ikke selv er skyld i deres fattigdom, at de lever moralsk godt, det vil sige, at de ikke drikker. De ikke værdigt trængende, det var dem, der ikke rigtig kunne leve op til de moralske krav, man havde til de fattige. Det var dem, der ikke arbejdede, eller dem, der drak. Så man oprettede manufakturhuse rundt omkring, og ifølge fattigloven skulle de fattige, der kunne arbejde, sendes til en by, hvor der var et manufakturhus. Og efterhånden udviklede der sig også tugt- og manufakturhuse, hvor manufakturproduktionen lå sammen med tugthuse, hvor folk blev straffet for mindre forbrydelser, også ved at de skulle arbejde. Så de halvkriminelle arbejdede sammen med de fattige, man gerne ville have sat i arbejde, og man betragtede det sådan set som en gruppe. Fattigloven var også den første, der sådan prøvede at organisere, hvordan folk skulle betale. Og det betød, at de kongelige embedsmænd og præsterne, de skulle betale en fast del af deres løn som en form for fattigskat. Og de andre borgerne i byen og bønderne på landet, de skulle tegne sig for et frivilligt bidrag, de ville give til fattigkassen. Men de skulle tegne sig på forhånd, og præsten skulle presse dem lidt, hvis han ikke syntes, de gav nok i forhold til, hvad han mente, de kunne. Og dem, der ikke betalte det, de havde skrevet sig op til, de skulle læses offentligt op for prædikestolen. Så der var sådan et vist massivt socialt pres for, at man betalte til de fattige. Godsejeren var særligt forpligtet over for de fattige. Og ofte så indfriede godsejeren den forpligtelse ved at bygge et hospital på landet og have en stiftelse, der kunne sørge for, at de fattige og de gamle kunne bo på hospitalet og blive forsørget der. Et eksempel på sådan et fattighus finder vi her på Frilandsmuseet i Lyngby, hvor fattighuset Greve Hospital har stået siden 1975. Hospitalet, der stammer fra omkring 1710, blev skabt med midler fra den lokale godsejer på Gedesdal. Pengene kom fra indtægter af de kirker, han ejede. Jamen, umiddelbart er det jo en ret statlig bygning. Den blev opført i starten af 1700-tallet i udkanten af landsbyen Greve, og den bygningsmæssigt skal den signalere, at den lokale godsejer var i stand til og var villig til at løse samfundets problemer, så derfor ser den ret statlig ud. Hvem har boet herinde? I det her rum, der boede midt i 1700-tallet en familie, som bestod af 2 voksne og 3 børn, som formentlig har sovet i samme seng, og som har spist og opholdt sig i det her rum. Vi kan se, at der er nogle enkelte redskaber, som har været brugt til bearbejdning af uld til garn, og det indikerer formentlig, at de har kunne have små håndværk i de her fattigstuer, som kunne være et supplement til deres livsgrundlag. En kakkelovn ser vi, og ovenover kakkelovnen en bog, der godt kunne være en bibel, forestiller jeg mig. En bog, som formentlig er Bibelen, og som muligvis ikke er familiens eget eje, men noget godsejeren har ment hørt til i en fattigstue som den her. Og et fattighus havde jo også et bederum, som vi er i nu. Jamen det havde det nemlig, fordi den stue, vi lige gik igennem, der boede læseren, som skulle holde opsyn med de fattige. Og en af de ting, han skulle, det var at samle dem inde i det her lille bederum hver morgen og hver aften, så man sikrede, at de bad deres morgenbøn og deres aftenbøn. Så den moralske og religiøse opdragelse var også vigtig, selvom man var havnet på fattiggården? Den var vigtig. Altså fattigloven sagde jo faktisk, at alle, der modtog almisser, de skulle deltage i katekismeundervisningen i kirken hver søndag sammen med børnene, så man sikrede sig, at de lige fik genopfrisket deres kristne grundlærdom. Og der var også et reglement til hospitalerne, som blev
som kirken holdt opsyn med, blev overholdt, så dem, der ikke levede et godt kristent liv og afholdt sig fra at drikke, og som kom i kirke hver søndag, de blev smidt ud igen, så de måtte ikke bo på institutioner. Og hvor røg de så hen? Det tror jeg ikke, man bekymrer sig så meget om. Men det var ikke kun de fattige og de syge, der var genstand for 1700-tallets socialreformer. Også børnene skulle der være bedre styr på. I 1736 indførte den streng pietistiske konge, Christian den 6., forordningen om konfirmation, og i 1739 og 1740 kom 2 skolelove. Siden reformationen havde alle danske børn skulle lære Luthers lille katekismus, og præsten skulle sikre, at de kunne deres katekismus, før de kom til nadver første gang. Fattigloven i 1708 havde faktisk en bestemmelse med om, at alle sognets fattige børn skulle modtage undervisning i katekismen om søndagen efter prædikenen. De skulle lære deres katekismus sammen med sognets andre børn, og andre almissemodtagere skulle også møde op til den katekismusundervisning for lige at få repeteret katekismen. Efter konfirmationens indførelse i 1736 blev det nødvendigt at formalisere undervisningen. Konfirmationen testede, at de unge faktisk havde lært deres katekismus. Og samtidig var pensum blevet udvidet betragteligt. Man skulle ikke længere kun kunne Luthers lille katekismus, man skulle også kunne Erik Pontoppidans katekismusforklaring, som rummede 769 spørgsmål og svar, der udfoldede forståelsen i katekismen. Så man kan sige, at konfirmationen og de udvidede krav til katekismuskundskab nødvendiggjorde skolereformerne og en mere systematisk skolegang. Den mere systematiske skolegang, der blev indført i 1700-tallet, var forskellig fra land til by. I købstæderne havde man latinskoler for dem, der skulle have en mere boglig uddannelse. Latinskolerne var kun for drenge, men fattige drenge havde også adgang, hvis de var dygtige nok. De fattige drenge på latinskolerne var nogle af dem, der før 1708 havde haft adgang til at tigge i byerne. Så på den måde kan man se latinskolerne som en del af den fattigforsorg, der voksede frem efter reformationen. På landet havde godsejerne i enkelte tilfælde etableret skoler for fæstebøndernes børn, ligesom de etablerede hospitaler for de gamle og fattige. I 1720'erne startede Frederik den 4's ugifte søskende, prins Karl og prinsesse Sophie Hedvig, et pietistisk inspireret skolebyggeri rundt omkring på deres godser. Frederik den 4. fulgte initiativet op og etablerede kongelige skoler på sine ryttergodser, de såkaldte rytterskoler. Rytterskolerne blev en model for, hvordan en skole kunne se ud, og samtidig en model for, hvordan et skolevæsen kunne indrettes. Nu er vi så i skolestuen her i den gamle by. Hvad er det for nogle børn, der har siddet her? Jamen, det kan i princippet have været alle børn. Alle børn skulle gå i skole, uanset køn og stand. Men de blev ikke undervist sammen, så de børn, der har siddet her, har været inddelt efter køn og stand og klasse. Og de allerrigeste børn, de blev undervist hjemme af en huslærer. De lærte deres ABC, altså at læse, og så lærte de deres lille katekismus, deres religiøse børnelærdom. Og de skulle primært lære at læse. Hvorfor var det vigtigt at lære at læse end at regne og skrive? Jamen, det var vigtigt at lære at læse, fordi at det var den måde, man kunne lære sin katekismus og læse Guds ord. Hvis ens forældre havde råd og mente, man også skulle lære at skrive og regne, så kunne man betale ekstra for den undervisning. Og det var især drengene, der fik den mulighed. Hvem sad der? Hvem var læreren? I udgangspunktet var det degnen fra kirken, men det var ikke altid, man mente, at han var egnet til at undervise. Så det kunne være degnen, men det kunne også være en student, man ansatte til det, eller en håndværker eller en anden fra byen, som både havde evnerne til at læse, skrive og regne, men også havde det tilpas kristent sindelag til, at man kunne betro ham børnenes undervisning. Skolelovene i 1739 og 40 etablerede skolepligt i Danmark og skabte samtidig en idé om et ensartet skolesystem for hele landet, som blev videreført i skoleloven i 1814. Selvom skolens eller undervisningens grundlag havde været religiøst i 1739-40, så var det fundament, man byggede videre på, også da man begyndte at udvide viften af fag, man mente, man skulle undervises i skolen.
Princippet om, at alle skulle gå i skole, også de fattige, blev også afspejlet i grundloven i 1849. Man kan sige, at 1700-tallets reformer inden for fattigområdet og inden for skoleområdet blev til de sociale rettigheder i 1849-grundloven, hvor alle fik ret til fattighjælp og alle fik ret til skolegang.